Aarhus Universitet har givet mig muligheden for at fordybe mig i de fag, jeg har stor interesse for. Det er motiverende at lære noget sammen med andre mennesker, der deler den interesse, og det er sjovt at gøre det med de mennesker, fordi de deler passionen, og fordi man kan begejstres over de samme små ting. Og det hjælper også, at der er undervisere, der er dedikerede og dygtige. Min faglige kerne er jo skabt på Aarhus Universitet. Altså, det har givet mig en retning, og jeg har fået mulighed for at gå den vej, fordi jeg har dygtiggjort mig på Aarhus Universitet.